Velkommen tilbage. Wow. Jeg kan spejle huset. Det er ikke den vej her, guys. Vi skal op her eller sådan noget. Nej, vi skal ikke engang den her vej. Der er ikke nogen torches heroppe i hvert fald. Vi kan bare mine os op, kan vi ikke det? Det ved jeg ikke. Skal vi op? Vi skal vel op til overfladen nu. Nå, ja, det kan du have ret i. Jeg prøver lige at kigge, hvad der er heroppe. Jeg løber med. Jeg skal have mad. Er der nogen, der har mad? Ja, her. Bag dig. Eller heroppe. Tak. Tak. Og jeg skal bare bruge en. Tak. Vi kan ikke komme den her vej op. Jamen, kan vi ikke bare grave op? Nej, vi skal gå tilbage. Der er ingen fucker ovnene henne. Hva? I don't know, jeg er lost. Må man ikke grave op? Jo, det må vi godt. Må du grave op, men hvorfor vil du grave op, når vi skal hen til ovnene? Nå, ja, det er rigtigt, vi skal over til ovnene. Jeg kan altså også høre rimelig mange zombier. Jeg kan høre en hund, tror jeg, også en baby. Jeg er lidt svært ved at finde forskel på de to ting. Jamen, det er min hund, der åbenbart gør. De kommer altså den vej her fra et eller andet sted. Uff. Jo, her er nogle nakke, de der nakke. Den her vej måske... Ja, du er på vej den rigtige vej der. Hvad hedder det, Judex, tror jeg. Jamen, jeg er tilbage der, hvor vi fandt de der mange diamonds. Er du sikker? Ja. Jeg ved, hvor vi er. Kom her. Hvor? Nå, du der. Her. Okay. Jamen, jeg synes også, vi kom derfra, men hvor så? Den her vej op. Ui. Det var godt. Den her vej. Wow, min hund bliver bare ved med at gø. Jeg ved ikke helt om... Ja, det er herinde. Det herinde. Hvor, Judex? Den her vej? Ja, her kom jeg fra. Jamen, så går vi den her vej her. Guys, jeg skal virkelig have noget liv. Der skal lidt hernede. Jeg kan ikke gå i kamp. Nej. Jeg bliver bagerst. Grip, han er den med mest liv og diamonds. Altså, skal vi der? Vi skal over den her bro her. Jamen, hvad er problemet, så går over broen? Der var ikke noget problem der. Nej, det er ret rart. Nu er der et problem. Shit. Det var tæt på. Det er her, vi kom fra. Ja. Jeg kan ikke huske det sted her. Så skal vi den vej der, tror jeg. Ja. Ja, fordi det her, det er bare tilbage igen. Okay, nu er... Okay. Okay, guys. Er vi muligvis faret vild? Altså, dreng. Okay, jeg har mistet enchantment table på os, men vi har altså mistet noget jern. Jeg kan altså huske, vi kom herfra. Spørgsmålet er så bare... Jeg kigger over broen. Jeg kan huske, jeg lavede den her bro. Jeg kan se endomanden. Det er et godt tegn, på en måde. Drenge. Det er ikke den vej. Måske den vej her. Nej, det er ikke den vej der. Næh, det var her, vi var lige før. Vi farede vildt, drenge. Ja, jeg synes godt nok heller ikke lige, at jeg kan finde der, hvor vi kommer fra. Skelet. Jeg kunne lige høre den skyde. Skal vi ikke bare blive miner os op? Skal vi gøre det? Jeg tror heller ikke. Vi havde ikke rigtig noget vigtigt. Der, fordi jeg har nemlig stadig enchantment table. Gå den her vej her, tror jeg. Eller sådan noget. Det er mørkt. Okay, jeg har en cave mere nede, hvis vi nu vil... Jeg løber altså virkelig i ring nu, guys. Hvor er henne? Vi er ved 324.33.000. Jeg tror... Nej. Jo, jeg er lost. Jeg kommer op. Du kan se vores navn. Jeg kan se dit. Jeg begynder at grave op, ikke? Jeg er mand med mindst liv. Men hallo, når vi kommer ud, så ender det garanteret med nærmest at være nat alligevel. Ja, sikkert. Du skal kigge, altså, har du stadig ikke fundet os? Nej, jeg går bare af. Jamen, du skal kigge mod syd, så står vi der. Det er meget langt væk. Det er det da ikke. Du kan også få koordinaterne, jo. Nej, men jeg går bare af. Okay. Jeg går op af mod syd. Grip, er du med mig? Nej, ikke lige helt. Bare sådan, hvis nu der sker et eller andet, så... Hvor begyndte du med at grave op hen? Lige bag dig, ja. Ja, men jeg gik lige forbi den. GG-grip. GG. Tak. Det er ikke fordi min mus er 360 i dag. Det her, det er ikke så godt. Det er så klamt, at min mus bevæger sig selv. Jeg græder op i en mine, og jeg har ikke nogen fakler på mig. Der er sand her. Der er kul, og jeg har nogle pinde på mig. Der er sand her. Jeg ved ikke helt. Ja, der kommer vand ned, Grip. Jeg tager lige noget kul og laver nogle fakler. Okay, jeg forsøger lige at få fjernet den sidste blok der. Grip, vi kan svømme op herfra, tror jeg. Ja. Ja, det kan vi godt, så langt op er der heller ikke. Men er det dag? Ja, det er middag næsten. Hvis du er hurtig, så kan du lige nok det svømme op. Vi kommer op i en... Okay, der er en zombie, der har set mig. Den er ikke god. Vi er lige død, Yosha. Nej, Yosha er ikke død. Han har bare mistet noget liv. Se bag dig, der er en. Yeah. Fuck. Jeg vil ikke være her. Kan vi komme et andet sted hen? Jeg kan høre en enderman. Der er en creeper, der har set mig. Der er en zombie lige heroppe bag dig. Der er en zombie. Hvor er du henne?
Så... Det er lige her, du. Der er en zombie lige deroppe bag det der birch tree. Ja. Okay, det er lige herovre, det var der skoven brændte ned, så vi er faktisk ikke gået særlig langt væk. Kan du ikke se skoven? Ja. Den er helt ødelagt deroppe. Det er fordi, der er noget lava et eller andet sted deroppe. Hvad graver vi op i? Vi går op i en roof forest, det er ikke så sådan. Ja, vi er i en roof forest, og det er præcis midt af nu. Oh, fuck. Så nok er det ikke redstone fuck. Og hvad så? Jeg gravede lige op i en jo, det er næsten præcis en cave, og der er en enderman, og jeg så også et skelet. Kan du ikke, jo, vi kan begge to godt bruge crafting team. Du kan ikke se det, jeg har lagt det, vel? Fuck! Mm-hmm. Der er bare caves over det hele her, hvor jeg graver op lige nu. Det her, hallo, hvad hedder det? Grip her. Lav en klok ind i crafting tablet og kig, men lad være med at lave til en klok. Fuck! Hjælp! Nå, hvorfor? Hvorfor er der bare caves over det hele? Jeg kan ikke huske, hvordan det man gør. Er det sådan der? 4 guld og en redstone. Jamen den er middag. Jeg skal op. Ja, den er middag. Du skal være op samme sted som os. Jamen det er for sent. Er du ved at dø eller hvad? Nej, jeg dør ikke. Jeg har ikke mistet noget liv endnu. Nej, hallo, kunne vi ikke lave det der apple til mig? Jo. Fuck. Men så jeg ved godt, at ja, jeg har guld. Jeg har nogle furnace eller noget kul. Nej, jeg har kul, men jeg har ingen furnace. Jeg har jeg kan lave en furnace, og jeg har 10 guld på mig. Jeg er også begyndt smelting. Jeg har... Nå... Please, Judex. Jeg er fucked. Er det... Det ved jeg faktisk ikke lige. To. Jeg er fucked. Jamen, hvorfor er du det? Fordi at min pickaxe lige er gået i stykker. Jeg har... 7 sticks, 14 iron ingot, men jeg har ikke noget crafting table. Nice. Okay, giv mig din kort. Præcise kort. 325, 1016. Og så skal, langt for os. Så skal jeg nok sige laget, når du kommer derover. Jeg skal bare være sikker på, at jeg kommer ind til nogle mobs. Ja. Og det skulle du få langt. 325, hvad var din set var? Det er 1015. Er det den her? Jeg bygger bare lige en lille cobblestone hut, jeg lige kan være inde, okay? Ja. Prøv lige at se din set igen. 1015. Brændende zombie. Jeg har blokket mig ind, så der skulle ikke rigtig kunne ske noget med mig. DG topper har bare fuld liv plus et ekstra lige nu. Wow. Der er bare offeret golden apple. Der er et skelet, der dør ved siden af mig, altså, men jeg ved ikke hvordan. Du er ikke scroucher du? Nej. Prøv at sige igen, hvor du er. 325. Altså, har du lige nakket et skelet? Nej. Nå, 325, 1015. Nå, jeg har ikke noget guld, eller jeg har ikke noget æble. Jeg har masser af guld. Nå, men så burde jeg skulle kunne se dig. Hvorfor? Er du sikker? Nå, der er du. Du er lige der. Jeg synes bare, jeg ikke kunne se dit navn før. Er du helt ovenpå? Jeg er i Jugoslavien. Ja, jeg kan se dig. Du skal sådan passe lidt på med at grave... Okay, godt, du graver ikke straight down, fordi der er en kæmpe cave eller andet sted. Hallo guys, jeg har spadet mig ind. Jeg kommer lige om 2 sekunder, jeg skal sige noget, der er ikke okay. Ja, helt fint. Ja, okay. Han dør så meget. Hej. Hej. Har du et crafting table? Jeg kan lave et. Gør det. Tak. En 360 mus. Slok. Kører mig til vanvid. Okay, jeg laver 2 den her der. Okay, men jeg tror lige at gøre noget, ikke? Hvis min mikrofon begynder med at larme helt vildt, så sig det lige hurtigt. Det skal jeg nok. Ja. Er det her vejen op? Det må det være. Altså, wow, der blev pludselig mørkt herinde. Det var fordi, kan I høre mig? Ja. Ja. Okay, der var ikke noget larm eller noget? Nej. Nej. Okay, jeg tog lige min USB-stik ud, og nogle gange så kommer der vildt meget larm, når jeg gør det. Men nu er min mus hvis nok okay igen, tror jeg. Det er lidt farligt sted. Min mus. Jeg går ovenpå. Grip. Grip. Jeg tror, han har slukket mikrofonen igen. Jeg ved ikke helt, hvor er... Hvad gør vi nu? Jeg venter på Grip, han lige returner. Ja.
Det er nok en rimelig god idé. Jeg har også lige skrevet din mic grip. Selvfølgelig var det Beat, der døde først. Åh, prøv at se Mathias Danmark. Mathias Danmark og Juul. Mathias Danmark! Fiskfyr! GG! Nej, vent. Nå, hvad? Åh, jeg troede, det var Mathias Danmark. Er topper. Wow. Slice har også mistet et halvt liv. Det er faktisk kun Anders og Grip, der er fuld liv. User, jeg føler mig stolt over at Grip på mit... Grip, han lige vist lige. Han lige ved. Det ved han også. Nej, han lever ikke så. Han lever lige et tidspunkt. Jeg tror, at det er enten hans net, eller også så er det fordi, at han lige laver en restarter. Ja. Okay. vi burde lige hurtigt få nogle æbler. Kan vi løbe ud af den her roof forest? Kan du finde mig? Jeg står oven på sådan en cobblestone-agtigt. Du har set mig, har du ikke det? Nej. Kan du se koordinater? Jeg står 336. Er jeg tilbage? Ja, du er tilbage nu. Det er 1000 af hvad? 1077 er om, eller er ovenpå. Grip, skynd dig at komme ind igen. LOL, du er lige under mig. Hva? Ja, du er lige under mig. Så kan jeg kræfte den ind på Ketchup Pie. LOL. Jeg ses, du har set. Jeg logger ind på Ketchup Pie. Hvad hedder det? Der har lige været First Blood. Hallo. Ja, hvad hedder det? Hvad var det, der døde? Det var Quack, der blev slået ihjel af Topper. Det var du tage zombien dernede. Det her lige var sådan noget, der hot, okay? Jeg skal så bruge et æble, for jeg har ikke særlig meget liv. Jeg er død. The game mode 0, hvad nu det hedder, du hedder 95. Men drenge, jeg tror lige, jeg har mistet det meste af den her episode. Fordi, jeg tror, mit crash, så når det plejer at crash, så plejer jeg ikke at kunne bruge episoden. Det er sådan er det. Ja, sådan er det. Sådan er det. To minier. Zombie villagers imod os. Skal vi bare grave os ned? Jeg har bygget en midlertidig hot. Kom nu ind og join mig. Jamen, jeg kommer. Kom ind ned med dig. Det er fandme fancy. Kast mig noget guld. Jeg har 10 guld her. Jeg har 3. Jeg har 7. Jeg har 3 liv igen. Jamen, så kast mere guld til mig. Guld. Nå, prøv lige. Okay, 2 golden apples. Okay, et til hver også, eller hvad? Ja. Vi lige kan få noget liv her. Skal jeg tage et? Ja, det tager bare begge to, så vi kan komme lidt højere op, fordi ja, vi har begge to. Ja, spiser. Hvordan er det hjælp? Se tablisten. Okay, dreng. Hvad synes I, vi skal bruge resten af diamanterne til? Skal vi ikke have diasvær? Ingen diasvær. Skal vi ikke? Nej, det er meget nemmere at få bedre jernsvær, end det er at få bedre diamantsvær. Okay. Ja. Det er meget. Så jeg tænker noget armor. Ja. Der er 11, hvad kan vi få? Kan vi alle sammen få noget? Nej. Nej, det kan vi faktisk ikke. Hvad er det, kan vi? Vi har mangler lige præcis én. Ja. Er det bare boots? Der er en, der skal ofre sig, hvis det er. Vi kan også bare lave en enkelt chestplate, og så vente på, at vi får noget andet, altså. Ja, jeg ved ikke, hvor meget mere vi skal ned og kæle, fordi hvad er holdet? Okay, der er selvfølgelig ikke nogen hold, der er blevet slået helt ud nu, der er kun 2, der er døde. Ja, okay. Skal vi bare lave en chestplate? Ja, gør det. Så er der en af jer to svækling, der får den. Enten så der er en også, eller så skal vi bare køre 2 gange boot, og så er der en, der skal offre sig. Hvor den var, Julix. Okay, jeg tager den. Er der nogen, der vil have Projectile Protection 1 Iron Chestplate? Okay, er der nogen, der vil kaste mig noget lapis? Du får den. Jeg har 22. Jeg har altså også 18, hvis det er. Vi har masser af lapis. Okay, nej, jeg tror, at jeg beholder min Iron Chestplate, fordi jeg har, hvad hedder det, Protection 1 på min. Okay, jeg får stress og hører på de der babysommer. Ja, jeg tror også, det er hov. Åh, skal vi ikke se, hvem der kan få flest af teammates? Min sko. Build a notch apple. Det her teammate, det vil jeg have. Notch apple, er det guld, du skal bruge til det? Er det ikke sådan næsten en stack? Du kan få Protection 1 på dem. Det er fint. Du skal bruge 48 for at kunne få... Guys, kan vi ikke grave dem her ned, sådan så de ikke fylder sådan? Jo, hallo, hvis du har 48, guld, Judex, så kan du godt lave et notch stable. Jamen det er lidt spild. Ja. Bare en lille smule, ikke særlig meget. Hvem døde? Rigtig meget spild. Hvem døde? Der er ikke nogen, der er død, tror jeg ikke.
Hvad laver Benjamin? Nå, okay. Okay, hvad hedder det? Vi klarer os faktisk ret godt i forhold til de andre, synes jeg. Ja, jeg har to pile faktisk. Hvad har jeg på mig? Jeg har to strings nu der, og jeg har to gunpowder. To string? Åh, vi kunne næsten lave en bue. Jeg det var ret nice med en bue. Så skal vi ud og hunt for spiders. Nu. Men det er ikke farligt. Det er ret farligt nu, hvor der er to babies op der. Hallo, er der nogen, der har, er der nogen, der har fire guld og et, hvad hedder det, en vester? Jeg bare lige kan låne. Jeg skal bruge dem sådan noget. Jeg ved, jeg kaster egentlig fem. Kan jeg få, kan jeg få noget lapis? GG! Jeg skal bare lige bruge, kan jeg få, kan jeg få en redstone? Jeg tror du har, nej, så kaster en til. Jeg fik en redstone, du får lige. Sådan. Jeg har den. Jeg skal bare lige se, hvad dagen, eller hvad klokken, eller. Ved du, drenge, hvor mange jern har I? Jeg har fire. Jeg har ni. Nå, det er fordi, at vi kunne egentlig også godt lave en anvil snart, kunne vi ikke? Jo, hello guys. Jeg har 21 jern. Hallo, skal vi ofre fire jern, eller fire guld på at lave en klokke, så vi kan se, hvad klokken den er? Nej. Eller skal vi bare gøre det på den måde, jeg, eller som jeg altså, vi skal helt klart ikke ofre guld på at lave et ur. Okay. Synes jeg. Hvad hedder det, så gør vi det på den måde. Jeg har lige set, klokken den er midnat i Minecraft. Okay. Kan jeg få alt jernet? Ja, det kan du tro. Hvordan kan du se, hvordan kan du se klokken? Hvis du tager og ligger de der, hvis du tager og ligger det i, jeg fik ikke jern. Nå, no. Hvad hedder det, blink, hvis du tager og ligger det nede i crafting. Jamen, jamen, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Kender det godt. Du kan bare lige få dem tilbage. Jern. Du meget gerne få det. Jeg har de fire jern. Kan jeg få noget lapis? Jeg har ikke noget lapis på mig, nej. Kast mere jern, please. Ja, nu har jeg ikke, jeg skal have. Jamen, du får bare det hele så. Hvad laver du en iron block for? Anvil. No. Nu har vi en anvil, hvis vi får brug for det. Det er godt. Altså det er mere, sæt den op i loftet, og så falder den ned. Kan vi ikke lave en flint med stil? Kan vi ikke lave en flint med stil? Har du flint? Nej, jeg har faktisk ikke flint. Det er heller ikke. Jeg har heller ikke flint. Men du har et stykke jern. Eller vi har et stykke jern hver nu. Hey, hvad med kisten nedenunder? Der var en hund. Der var vel ikke noget i, hva'? Jo, vi kan godt finde dernede nu jo. Fordi jeg ved godt, hvor vi er. Oven på jorden. Der var ingen grund til at finde dernede. Hvad havde vi dernede? Ikke skid, jeg lagde bare en crap dernede. Det gør jeg også. Men jeg tror altså, der ligger iron eller et eller andet dernede. Ja, vi har 20 iron til at ligge dernede i en ovn. Åh, nej. Det er lidt trist at få alt det iron, fordi vi har ikke så meget mere, har vi det? Nej. Hvordan står det til med mad hos jer? Jeg har 8. Jeg har 33, hvis det er. Det er fint, det kører vi med. Jeg har også en gulerød. Skal vi lave en golden carrot? Kan jeg ikke... Nej, sgu da. Kan jeg ikke få den ene redstone? Kan jeg ikke få den ene redstone? Jeg har ikke noget redstone på mig. Kan jeg få noget lapis til at enchant min dia til spæt? Ja, okay. Det der viser, det er på vej til at blive morgentøjner. Men det er ikke helt morgen endnu. Klokken den er lige passeret midnat. Nice. Ja. Okay, jeg fik protection 1, unbreaking 1. Nice. Ja. Ret godt lavet. Det var så også for 5 levels, det var det eneste jeg kunne. Jeg har 15 levels, hvis det er. Ja, jeg er også et level 9 stadigvæk. Jeg er level 15. Burde jeg enchant min hjelm og sko? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg eneste, der ikke er enchantet mig, det er min hjelm og min sko. Samme her. Jeg føler mig fancy med den her diamond chest plate. Guys, kom her. Vi kan lige tage et, thumbnail billede eller sådan noget herinde, mens vi lige står. Skal vi det? Det kan vi godt. Kom lige her. Grip, du tager det eller sådan noget. Ja, okay. Fordi du står i midten. Det blev beautiful. Der var en lille smule bog med, men det er bare pænt. Ja, okay. Det er bare pænt. Det der, er vi enige, om vi kører i? Oh, fuck, jeg kom til at hive min headset. Eller min ledning til min headset ud i 2 sekunder, drenge. Sådan der. Nå, er vi ikke enige, om vi kører samme thumbnails alle sammen? Jeg ved det ikke helt, faktisk. Fordi at jeg kunne godt finde på at lave noget fancy. Jeg har ingen idé. Okay. Jeg ved det ikke, men det kan gå... Jeg tror... Det kan nemlig være praktisk nok, hvis vi bare kører sammen med thumbnails på hold. Det ved jeg ikke, hvad de andre de aftaler eller noget. Det er lidt ligegyldigt. Det skal være holdet individuelt, skal vi ikke sige det? Jo, det kan vi godt. Vi kører bare sammen. Ja, det kan vi godt. Så Grip, jeg forventer selvfølgelig, du sender det billede der. Ja, ja. Masser af billeder. Masser af billeder. Hvornår dør de der... Det ved jeg ikke, de er i vand jo. Nå ja. Og tabben ser da helt anderledes ud nu. Jamen det er fordi, der er mange mindre nede. Nå ja. Det er ved at blive morgen, drenge, det er ved at blive morgen.
Okay. Men dreng, I ved godt, at vi i teorien ikke er særlig godt gear, ikke? Jo. De fleste, hvis de stadig går ned af mine, så er de i hvert fald mindst full protection 2 jernarmor. Hov, så er der gået endnu en... Yes. Tak fordi I så med.